Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at rumme de store spørgsmål. Hvem er du, og hvem er jeg? Hvad kan vi gøre, når du vil have noget til at vokse? Hvad kan vi gøre, når du vil føre noget videre? Hvad kan vi gøre, når du selv vil bestemme? Hvad kan vi gøre, når du får tiden tilbage? Du har sikkert mange spørgsmål til din bank. I Sydbank har vi også et til dig. Hvad kan vi gøre for dig? Skal din virksomheds nye teleløsning være magen til dem, vi leverer til tusinder af andre danske virksomheder, eller noget helt for sig selv? Vi finder ud af, om din forretning har brug for en klassisk løsning, eller kræver det nyeste nye. Du bliver ikke forlovet med én teknologi eller én platform. Og uanset om din løsning skal være nede på jorden, eller hostet oppe i skyen, får du den, du har brug for. 73% af alle danske virksomheder er kunder hos os, fordi de har en forretning, der skal køre. Den gode leder får det bedste frem i sine medarbejdere. Det er det, det handler om. At fremme de gode ideer. At fremme det gode samarbejde. Evne at fremme de evner, som andre måske ikke engang aner, de har. Så ledere team når de mål, der skal nås. Mercur i Urvald har mere end 40 års erfaring i at få den enkelte leder til at vokse og teams til at præstere. Mercur i Urvald, fordi mennesker betyder alt. Bang & Olufsen præsenterer en verdensnyhed. Vævsavn 5 Encore. Det er ikke bare et musikanlæg. Det er nyt liv til hele din musiksamling. Samle alle dine CD'er et sted, så du hurtigt og nemt kan genopdage al din musik. Og vælg mellem 13.000 radiostationer fra hele verden. Kom ind til din Bang & Olufsen forhandler og oplev fremtidens musikanlæg. Vi oplever en likviditetskrise i vores forretning i forbindelse med et vigende salg, og så må man jo drage nogle konklusioner samtidig, som ikke er lige spændende. Og for vores vedkommende var den beslutning, at vi røg i en betalingsstandsning, og den beslutning blev taget sammen med vores advokat. Og den giver så den fornødne ro til at kan komme videre. FN sagde til os, at det er dig, der driver din forretning. Jeg skal nok lave det andet. Det er derfor, du har en professionel rådgiver. I dag er vi fuldstændig ude af vores betalingsstandsning.